Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video, som er min første video i 2018, og min første video som nybagt mor. Jeg sidder nemlig her sammen med min lille datter Elvira, som i dag er 23 dage gammel. Til de af jer, der har fulgt med på min YouTube-kanal, så ved I nok godt, at jeg i de sidste mange videoer har været gravid. Jeg havde termin den 21. december med min lille smukke pige, men jeg gik 10 dage over og fødte hende så, altså nytårsaften i stedet for den 21. december. Mit 2018 har været totalt forandret og har kun handlet om min lille smukke datter og være på barsel med min kæreste Mark, og så har vi bare skulle hygge os og indfinde os i vores nye liv, som vi elsker over alt på jorden og som vi nyder helt vildt meget. Vi har simpelthen fået den smukkeste og mest perfekte datter. I har simpelthen været så søde til at skrive tillykke og være interesseret i hende, og det varmer mit hjerte rigtig meget, at jeg er så interesseret i både mit og Marks liv, men også af min lille datter. Men jeg vil rigtig gerne bede jer om at lade være med at spørge, hvornår der kommer en ny YouTube-video. I er rigtig, rigtig mange, der hver eneste dag skriver til mig og spørger, hvornår der kommer en ny video på YouTube. Og det er rigtig, rigtig sødt, at I gerne vil se videoer, og I gerne vil se mere til både mig og Elvira. Men jeg kan simpelthen ikke svare på, hvornår der kommer nye videoer, når jeg ikke ved, hvordan mit liv det ser ud med min lille datter. Så der kommer videoer lige så snart jeg har mulighed for det, og lige så snart jeg synes det er ansvarligt at filme, i stedet for at bruge tid på min datter. Så jeg vil rigtig gerne bede om, eller hvem er at spørge, når der kommer nye videoer, og så kan I følge med ind på Instagram, hvor jeg opdaterer hver dag. Og så kommer der videoer lige så ofte, som jeg overhovedet har mulighed for det. Og så skal I selvfølgelig huske at subscribe, så I kan se, når der kommer nye videoer, og jeg skal selvfølgelig også nok opdatere så meget som muligt. I dag kommer der altså en video, fordi jeg skal til frisøren, så jeg skal mødes med min søster om en times tid. Så tænker jeg, at jeg vil tage jer med på min dag, så I kan se, hvad vi skal lave og møde min lille datter. Mens Elvira hun tager sig en god formiddagslur, så vil jeg gøre mig i stand og få ryddet en lille smule op herhjemme. Så vi er klar til at gå, når hun vågner. Har I skidt? Har I skidt? Drømmer du? Drømmer du? Godmorgen, skat. Godmorgen. Hej, Nola. Hej. Er vi stadig lidt trætte? Ja. Ja, du må gerne sove videre på mor, ikke også? Ja, du må gerne sove videre på mor. Smiler du, skat? Smiler du? Hej. Smiler du? Hej, skat. Så skal vi lige have skiftet blæ, inden vi går, ikke også, skat? Så vi er klar til en tur i barnevognen. Det her er vores pusleplads. Den har jeg også lavet en video om, som jeg lige kan linke til oppe i hjørnet. Hej, skat. Skal vi lige have skiftet blæ? Vi er lidt trætte. Så er vi kommet i tøjet og er klar til at smutte. Jeg har taget dejligt blødt joggingsæt fra Nelly på og min nye jakke fra Topshop, fundet på Zalando, og min Chanel-taske. Og herover hvor ligger min lille prinsesse og sover så sødt i sin lille bamsedragt fra Zara. Så det bliver rigtig spændende at se, hvad de kan finde ud af at gøre i mit hår. Jeg håber, at jeg kan få nogle lyse striber i og få det en lille smule mere sådan lyst og frisk. Se, hvad min lillesøster har medbragt til frisøren.
boller og kakao. Ja, det tak, så lækkert. Så kan vi få ordnet hår og spise god mad, mens lille bror nu sover. Resten af aftenen. Hvis I vil se mit hår, som det så ud før og efter mit besøg hos frisøren i dag, så skal I tjekke mit blogindlæg ud. Så er der en, der er sulten. Så skal I selvfølgelig huske at subscribe til min YouTube-kanal, så I kan se med i min næste video. Og så håber jeg rigtig meget, at I kunne lide den her video og synes, det var hyggeligt at møde min lille datter, som er meget sulten. Så nu er jeg smutte. Tak fordi I så med. Hej hej!